Jeg er nærmest kommet på Club La Santa, siden jeg var barn. Jeg tror, jeg var 12 år første gang, og har nydt det alle årene. I starten var det med min svømmeklub Nakskov. Senere hen, der blev det med landsholdet. Men nu er jeg så hernede og afholder svømmeugerne, hvor jeg så også har familien med. Jeg nyder virkelig at have mine unger med hernede, fordi det er vigtigt for mig som mor, at de har et aktivt liv, at de bliver introduceret til en masse forskellige sportsgrene. Vi prøver tennis, vi er nede i kajakkerne, de er selvfølgelig ude at svømme. Og mens jeg så har min undervisning, jamen, så kan det være i playtime eller ja, lave noget helt andet hygge. Så det er et sted for hele familien. Santa er jo stedet, hvor man virkelig slapper af, og på en eller anden måde, så er det nærmest blevet lidt som at komme hjem, hver gang vi kommer herned. Alle er jo glade her, dyrker sport, har ferie i en god kombination, så det er et sted, jeg gerne kommer tilbage til. Jeg håber, vi ses hernede.